lyst til at spørge dig, hvad du laver her på Kirkedagen i Aalborghallen. Jamen, jeg er her som deltager. Kommer meget i kirke og sidder i menighedsrådet. Og også kvæg min uddannelse. Synes jeg, det kunne være spændende. Hvad læser du? Jeg læser professionsbachelor i kristendom, kultur og kommunikation på Diakonisstiftelsen. Få noget inspiration til min uddannelse og mit menighedsrådsarbejde og min kirke. Du har været første dag i dag, eller var du med i går til åbningen i Dansjøen også? Okay. Så og skal være her til på søndag. Skal det hele med? Jeg er sådan utrolig nysgerrig på, fordi det her er jo en samling af mennesker, som alle sammen beskæftiger sig med kirke. Så tænker jeg, måske er det et dumt spørgsmål, men er der brug for kirken? Det synes jeg. Ja. Jeg synes, den kan give noget, som man ikke kan finde i hverdagen. Man kan fordybe sig både i sig selv som menneske og i kristendom, som jeg synes er en rigtig spændende tro. Og ja, altså man kan få noget med, når man går til gudstjeneste, og man kan få noget med hjem, som jeg ikke synes, man kan få andre steder. Tro på, at der er nogen, som hjælper en. Ja. Er det kirken skal? Synes du også, kirken skal det i fremtiden? Og hvordan ser du kirken i fremtiden? Altså, jeg synes, budskabet skal være det samme, men man skal også huske, at man skal ligesom følge med tiden. Nu er jeg til nogen del af menigheden. Og jeg kan godt mærke, at dem på min alder og de yngre, de er svære ligesom at fastholde og svære at få til at komme. Så man skal også være med på at tænke nyt. Jeg skal ikke give køb på budskabet, men man ligesom skal åbne sig mere for at tænke nyt og få nye måder at få budskabet ud på. Du tænker på formidlingen, ja, som sådan først og fremmest er den, du er optaget af at komme de nye generationer i møde. Men ikke forsøge at holde fast i, hvordan det var for mange år siden, men også, at man ikke at det er dårligt, det siger jeg ikke, men at man også ligesom husker at følge lidt mere med tiden. Har det ikke været en udfordring for kirken altid egentlig, den der, afvejning mod traditionen, kan man måske kalde det sådan lidt, altså at der ligger en historie i kirken, ikke kun fortællingen, men også en historie i kirken, og så de nye generationer, så må man selvfølgelig gerne være inde i døren. Er det ikke eller mener du, det er nyt? Altså mener du, det er blevet mere aktuelt, siden du peger på det? Altså nej, den konflikt eller modsætning? Det er nok, altså det er nok også fordi det er egentlig min kæpheste i forhold til også mit menighedsrådsarbejde, og at jeg gerne, og i min uddannelse, at jeg rigtig gerne vil gøre noget for de unge kommer i kirken og får lyst til at komme i kirken. Og så kan jeg bare se, at det er ikke musikken, og det er ikke salmerne. Så jeg synes godt, man kan have det samme budskab, men måske så pakke det ind i noget. Prøve at gøre det lidt mere moderne, så man også kan få de unge med. Fordi det er ligesom de unge. Tænker du på at tage teknologien ind også der? Eller hvordan det der? I det hele taget. Ikke? Altså selvfølgelig skal man holde fast i de gode gamle traditioner. Det kan jeg også godt selv lide. Men man skal også være åben for at ændre lidt på tingene, men også for de unge generationer med, fordi det er ligesom også dem, der skal være med til at føre kirken videre.